telefonnummer. Tak, far. Så, det er jo kun en telefon. Du mener en mobil. Det er det, jeg sagde jo. Ja. Prøv at ringe til mor. Ej, det er en god idé. Hej, mor. Buske. Har du hørt, jeg har fået en ny mobil? Ja. Jeg er så glad for den. Altså, jeg har ønsket mig den i så lang tid. Mor og far vil gerne lige snakke med dig. Giv lidt telefon til ham. Ja, det er Ole. Jeg tror, hun blev glad for den. Jo, det tror jeg bestemt. Ja, farvel. Nu er jeg altså kommet til det der matematik-time, ikke? Nu er vi til en blod. Jeg synes, at jeg skal kæmpe og gå op lidt og grine. Ej, det var virkelig sjovt. Nej, jeg glæder mig til at færdig helt seriøst. Tak igen, far, for min mobil. Men Merete, du må forstå, at det ikke er til tand og flæs. Er det forstået? Ja, far. Og desuden så står det under mit navn, så jeg kan se, hvis du misbruger det. Ja, kom, der står lækker fødselsdagsmiddag på menuen. Ej, hvor lækkert. Nå, Merete, går det så godt i skolen med vennerne og sådan? Hvad har I lavet i dag i skolen? Jo, det gik jo fint. Jamen, hvad har I lavet, Merete? Nå, vi har haft matematik. Merete, hvad sagde jeg med den telefon? Ja, undskyld, far. Det er bare lige meget. 2 hours later. The next morning. Hvad? Ej, min mobil! Merete finder ud af, at hendes mobil, der sidder fast i øret, kan gøre hende til gavn, da hun kan have samtaler med hendes veninder, så længe hun tænker på det. Beklager, vi mistede nogle klips, smilende ansigt med tårer, lidt trist ansigt. Nej, vi skal så meget tage ud og shoppe en dag. Altså, jeg er i Tyskland nu, ikke? Og det er så dødssygt. Altså, det er så synd for os, at vi har så sent fri. Altså, de der små børn, de har tidlig fri. Det er så unfair. Altså, jeg var ved at pige, altså, fuck skolen. Ej, det er sjovt. Nej, jeg har set om det der. Ej, når jeg sidder også sådan det ikke der. Ej, hvor jeg glæder mig til at se, hvad vi får til aftensmad i dag. Fanden er den nu, mand? Far? Nej, far, din ting. Far, hvad laver du? Nej, far. Fanden. Far, nej!